Hej, jeg hedder Christian Møller, og jeg er A&R på Universal Music. Det betyder, at jeg har ansvaret for at udvikle og finde nye talenter til vores danske afdeling her i København. Mit navn er Morten Winter. Jeg arbejder her på Copenhagen Records som Creative Director, så jeg sidder meget med pressebilleder og musikvideoer og tv-optrædener. Alt, hvad der ligesom kan ses. Jeg sidder i juryen og er med til at bestemme, hvem der skal vinde Royal og Spinnups store legat. Legatet indeholder blandt andet sparring med nogle professionelle folk fra musikbranchen. Det inkluderer studietid, man vinder en masse øl, og så skal man spille på Spot Festival her i 2016. Altså kvad det jeg laver, der kigger jeg selvfølgelig meget på, hvordan kunstnerne de brænder igennem. Hvis jeg skulle give et godt råd, så vil jeg sige, at man skal forsøge at være sig selv. Jeg vil sige, at hvis du skal prøve at få vores opmærksomhed, så handler det om sangen. Det handler om at skille sig ud. Det handler om at lave det mest catchy og hooket, du overhovedet kan komme i tanke om. Og hvis du gerne vil have, at vi inde på Universal skal høre din musik, så gå ind på Spinnup og få uploadet din sang, og så høres vi ved. Vi glæder os. Boom.